I'm outside Better Jobs Production. Hver dag dør der barn, fordi de er sulten. Og hver dag dør der barn nu nede i Syrien. Hvordan kunne vokse mand for sig til at myrde dem? Og hvem gav ham ret til at bare komme styrt til? Var det overkommissæren eller fyrsten? Lige meget hvem det var, fortjener de begge at blive myrdet. Smæk dem på et fly og se det styrt ned. Og se mit smil, når det styrter ned. Fuck dem af. Hvorfor den her verden så ond? Hvorfor den der verden har så mange, der dør ung? Og hvorfor den der verden har så mange uden under spikings? Når den her verden har dog været til hver mund. Hvorfor den her verden så ond? Hvorfor den her verden har så mange, der dør ung? Og hvorfor den her verden har så mange uden under spikings? Når den her verden har dog været til hver mund. Det giver jo ikke mening. Du til hver en Babylon, skær dem som skabelon. Du til hver